Hej, jeg hedder Birgitte, og jeg er rygeinstruktør for unge her i Jammerbugt Kommune. Har du brug for at stoppe med at ryge eller stoppe med at tage snus, så er jeg klar til at hjælpe dig. Jeg tilbyder individuelle samtaler, så vi sammen kan knække rygetrangen og knække snustrangen. Læs mere her.